forbindelse med dette andragende, som ikke er det eneste. Rigtig mange andrager har jo underskrevet dette andragende. Tak til andragstilleren. Næste punkt på vores dagsorden, punkt 5, andragende 11.22.2023. Det er en polsk statsborger på vegne af Patriot 24net, som siger, der er en overtrædelse af menneskerettigheder og civilrettigheder for forældre og børn, polske forældre og børn i Danmark. De har ordet, de er med online. De har ordet i 5 minutter og 2 minutter til sidst. Vær så god. Fantastic Family Country Poland. Petycja złożona przez osobę o obywatelstwie polskim w imieniu padus24.net na temat domniemanego pogwałcenia praw człowieka oraz obywatelskich rodziców dzieci polskich w Danii. Teraz głos zabierze petycjonariuszka. 5 minut, potem 2 minuty na podsumowanie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z fantastycznego, prorodzinnego kraju, z Polski. Chcę przedstawić dramat 2 matek, które są odizolowane od dzieci w Danii. Marta Orłowska, która całkowicie została pozbawiona kontaktu z 7-letnią córką Sofii za to, że Maję przywiozła z Danii do Polski. Został wydany następnie europejski nakaz aresztowania na nią i na jej męża. To jest zdjęcie Marty i jej córki Sofii. Zaprezentuję list Marty. Nazywam się Marta Orłowska. Lipiec w lipcu, 27 lipca nasze serce się rozpadło, ponieważ w bestialski sposób moja córka została nam odebrana. To jest Marta i Maja, 2 córki w wieku 7 i 4 lat zostały nam odebrane. Maja już w tym momencie jest z nami w Polsce. Dania łamie prawa człowieka, prawa dziecka, prawa rodzin i bezprawnie zabiera dzieci, uniemożliwia kontakt z rodzicami, z rodzeństwem i tym samym doprowadza do znęcania się nad dzieckiem i rodzicami. Co to oznacza dla dziecka w takim duńskim systemie? Jest to pogwałcenie podstawowych wartości rodziny. Nasze życie było szczęśliwe, dziewczynki były szczęśliwe, pełne rodziny, natomiast gdy po raz pierwszy mieliśmy widzenie, dzieci były w strasznym stanie, błysk w oku znikł, znikła nadzieja. Dzieci były w tragicznym stanie. To jest zdjęcie z tej sytuacji. I jedyne, o co proszono, o co dzieci prosiły, to aby mogły do nas dołączyć. W myśl w przypadku Sofii mieliśmy do czynienia z przemocą psychologiczną. Sofii powiedziano, że nigdy nie wróci do domu i zmuszano ją do mówienia złych rzeczy o swoich rodzicach. I w tej sytuacji mój mąż Marcin zdecydował się na desperacki krok, aby zabrać młodsze dziecko Maję z przedszkola i wywieźć do Polski. To sprawiło, że Dania zrobiła z nas porywaczy, którzy porywają swoje własne dziecko. Ale tak naprawdę to Dania porwała nasze dzieci. To pokazuje, czy tak postępują rodzice, którzy nie kochają swoich dzieci? Czy to nie jest tak, że jeśli ktoś kocha swoje dzieci, to jest w stanie dla niego poświęcić wszystko?
My straciliśmy już wszystko i my nie mamy już nic więcej do stracenia. Dziś walczymy, aby Sophie mogła wrócić do domu. Jest od nas odizolowana, pozbawiona jakiegokolwiek kontaktu z rodziną. Duńskie władze dopuszczają się terroru wobec naszej córki Sophie. Drugie dziecko to Diana. Momencik. To jest Diana razem z mamą Agnieszka Kurkowska-Nicholson. Diana została ode mnie, matka pisze, została nam odebrana na podstawie opinii pracowników socjalnych bez jakichkolwiek inspekcji przeprowadzonych przez kompetencje instytucje. Decyzja pojawiła się zanim jeszcze w ogóle sprawa trafiła do sądu, ponieważ powiedziano mojej córce, że będzie mieszkać z dziewczynką w swojej wieku w rodzinie, która nawet posiada konia. Jest to przerażające, jakie kłamstwa były przekazywane mojej córce. Ja jestem w stanie, pisze matka, w pełni zajmować się moim dzieckiem. Pracuję. Pracuję z osobami niepełnosprawnymi. Det ikke er indkomsten. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at der findes lovlig adoption, hvor man fjerner børn fra familierne uden nogen som helst begrundelse. Słyszeliśmy wiele na temat działania duńskich rodzin, duńskich instytucji i widzimy, że dzieci są odbierane rodzicom. Zastanawiamy się, jakie są podstawy dla odbierania dzieci, jeśli nie jest to poziom dochodów. Nie jest tajemnicą, że mamy fundacje, które odbierają dzieci prawnym opiekunom pod jakimkolwiek pretekstem. To jest bardzo dochodowy biznes, o którym niestety nie mówi się dużo w Danii. Bardzo proszę pomóc nam odzyskać nasze córki i proszę naprawić ten system, który w tym momencie w Danii popełnia przestępstwo, ponieważ inaczej nie można tego nazwać. Dziękuję bardzo. Noget, som henhører under systemet for retssystemet. Det vil vi gerne minde om, at forældreansvar så videre, men det er national beføjelse, når der ikke er grænseoverskridende spørgsmål. Bruxelles 2B-forordningen fra 1111, som trådte i kraft 1. august 2022, som erstattede forordningen Bruxelles 2B, gælder i grænseoverskridende familiesager, som for eksempel forældreret. Der er samarbejde mellem retssystemerne i EU-landene, og sådanne grænseoverskridende tilfælde har vi ikke kunnet etablere i disse sager. Og Bruxelles 2B gælder alle EU-medlemslande undtagen Danmark. Der er et bilag i traktaterne, og så det her det er ikke noget, der kan gælde i dette tilfælde, i disse ændringer. Besøgsrettigheder og andet henhører udelukkende under medlemslandene. Retssystemerne i medlemslandene og så videre henhører også udelukkende under medlemslandene og er ikke under EU-lovgivning. EU-traktaten siger unionen ikke har nogen beføjelse til at handle på disse områder. I grundlæggende rettighedscharter står der, at hvert land har ret til at opretholde kontakt med forældre, medmindre det er imod deres interesser. Men det gælder ikke alle situationer af overtrædelse af grundlæggende rettigheder. Det gælder kun for medlemslandene, hvis det henhører under EU-lovgivning. Det er artikel 51.
1. Kommissionen har ikke individuelle beføjelser til at gribe ind i individuelle tilfælde. Altså hvis ikke det henhører under EU-lovgivning. Så det er op til medlemslandene at overholde deres pligter i forbindelse med børnerettigheder og forældrenes grundlæggende rettigheder ud fra de internationale konventioner om børnerettigheder. Medlemslandene skal ud fra disse sikre, at det er barnets tarv, der bliver det første, man tager med i betragtning. Debatten om retsstatsprincippet er det, der foreslås fra inddragernes side i forbindelse med Danmark. Retsstatsrapporten fra 2023 blev vedtaget 15. juli 2023, og der kan man se, hvordan situationen ser ud i Danmark, men kommissionen har fået indledt opmærksomheden på børnebeskyttelsesområdet her i området i Danmark. Der er et initiativ fra 2023, hvor man søger at styrke integrerede børnebeskyttelsessystemer, som vil sikre, at alle myndigheder og tjenester inden for området vil samarbejde bedre, også for at sikre bedre anvendelse af eksisterende lovgivning. 9, 10, 11 og 14 reglerne om børnebeskyttelse ser netop på børnebeskyttelsessystemet, og min henstilling fra kommissionen skal vedtages i løbet af de første måneder i år. Ud fra dette initiativ har kommissionen så hørt de forskellige stakeholders, netværket for børnerettigheder og EU-medlemslandene, internationale organisationer, NGO'er, og en del af de her også børn gennem EU-børnedeltagelsesplatformen, og kommissionen har også støttet uddannelse af de forskellige professionelle og så videre. Daphne og vold imod børn og Justice-programmet. Kommissionen har også medfinansieret et projekt sammen med Europarådet for at sikre gennemførelse og håndhævelse af de forskellige foranstaltninger og bestemmelser, der kommer derfra for beskyttelse af børn. Tak for det. Og så giver jeg PPE-gruppen. Værsgo, Peter. Tak til andrageren. Der er også opmærksom på en meget vanskelig situation, og det har kommissionen også redegjort glimrende for, at det under alle omstændigheder er vanskeligt, især når det drejer sig om forældremyndighed med børn, fordi så er der jo også forhold omkring skilsmisse, men også Thank you very much. Now I'm giving the floor. Og der har Danmark jo også sikret sig særrettigheder. Vi har jo også for et par år siden haft en mission fra vores udvalgs side til Danmark, og under dette besøg, der var det jo en bemærkning om, at det fra Danmarks side jo var en meget venlig, men en venlig tilsidesættelse. Nu står vi over for et fænomen, hvor Danmark er meget stolt som stat. De er stolte af deres børnerettigheder, og de satser på samarbejdsmodellen, som de kalder det. Men det fører også til vanskeligheder, når den anden side, og det er jo så her andrageren, om det er mødre eller fædre, ikke er klar over, hvordan reglerne er. Men Danmark satser på samarbejdsmodellen, altså at forældrene har pligt til at samarbejde. Det lyder jo i første omgang godt, at begge parter skal tage sig af barnet, og hvis man er enlig, så skal man selvfølgelig også gøre det alene. Problemet er bare, at hvis man nægter at deltage i den samarbejdsmodel, så er det, som jeg ser det personligt, så bliver det straffet ret hårdt. Og det sker også, hvis man slet ikke er klar over lovgrundlaget. Her vil jeg altså gentage den sammenfatning, som vi fik, da vi havde dette besøg. I Tyskland har vi også haft lignende vanskeligheder. Det begynder altså med, at
Vi har brug for ambassader og konsulater i landene, som er klar over, hvordan retssituationen er, at de sætter sig ind i, hvordan retssituationen er i de forskellige lande. Og også informere deres borgere om det, fordi det forekommer også sager, hvor at man er uenig, og den part, som så er hjemmehørende i landet, kender selvfølgelig de muligheder, der ligger i lovgivningen i detaljer, og ved også, hvilke faldgrupper der måtte være. Jeg synes, at denne sag skal forblive åben, og så skal vi også arbejde sammen med det netværk, vi kalder ind, også i den kommende lovgivningsperiode. Så skal udvalget sætte os sammen og tale om disse emner, om børneforhold, om forældremyndighed og beslutninger om samvær, fordi og adoptionsret, for der er store forskelle mellem staterne imellem, og det er alt sammen også enkelt skæbner, som virkelig griber ind om hjertet. Vi har jo også haft et undersøgelsesbesøg i Berlin, hvor vi arbejder sammen med de forskellige ambassader, som jo også arbejder indgående i disse spørgsmål. Så vi skal lade det være åbent, og så skal andrageren fra Polen også sende et brev til den polske ambassade eller bede om hjælp, fordi der skal man også bede om en mailer. Det er selvfølgelig ikke nemt for andrageren. Nu var det jo også jul. Og her over julen, der havde vi jo også et meget spektakulært sag, der blev beskrevet i medierne med samværsret i Danmark, hvor moren af fortvivlelse har bragt barnet hjem, men som Danmark så det, var det en bortførelse, og nu skal hun så sende sine børn tilbage til faren i Danmark. Altså, det var en kæmpe sag. Og og det var noget, der fascinerede mig negativt i hele dette spørgsmål, fordi det er et lovprincip, det lyder super logisk, og det sætter barnet i centrum for bestræbelsen. Det er barnets tarv, der er det afgørende, men så er der i praksis sager, hvor det er netop barnets tarv, der lider under reglerne. Så kommissionen har ret i, vi kan ikke hjælpe direkte, men jeg ønsker heller ikke at lukke det der andragende. Alligevel vil jeg bede om, hvis man kan hjælpe her, så er det meget velkommen, at man for eksempel griber ind i sagen, og måske kunne den polske ambassade indsætte en eller anden form for mailer, der kan sørge for, at parterne taler sammen. Muchísimas gracias. Mange tak for det. Dokładnie, dobro dziecka jest ignorowane. Zatem komisja ma rację, nie możemy pomóc bezpośrednio, ale nie możemy zamykać tej petycji. I proszę niemniej... Vil de have ordet her til dette? Nej. Godt udmærket. Så giver jeg ordet til andragsstilleren. Værsgo, 2 minutter. Wyjaśnił może i rzucił... Venligst se dette billede. Det er... Muchísimas gracias. Dziękuję bardzo. Et spørgsmål, der står her. Mor, hvorfor kom du ikke og hentede mig? Det er det jødiske børns museum i Łódź i Polen. Do you want to intervene in this point? No. No. Okay, perfect. EU skulle jo faktisk føre til, at vi helt forlod totalitære metoder i forhold til mennesker. Men når at det er bevæbnede politifolk og socialarbejdere, der fjerner børn fra deres mødre i Skandinavien, det er en fortællelse af nazimetoder, som og forfølgelse af nationale minoriteter fra fortiden. At sætte et voksen menneske i fængsel, der har man brug for en dom, men børn i EU, de kan blive fjernet fra deres hjem og deres skole og deres... Og det kan de bare gøre. Det kan ske på grundlag af løgne fra myndighedernes side. De bliver snydt, og deres barndom bliver ødelagt for hele livet. Det er en Gestapo-agtig krænkelse af menneskerettigheder. Det kan ikke være tilladt. Det er en frygtelige regler, at de danske embedsmænd udsteder dokumenter, som de samme embedsfolk ikke overhovedet følger. De lyver og snyder og bedrager for at ødelægge familiebånd mellem
barn og zmienia się forældre. ich tożsamość i niszczy się ich życie. To jest Et af de største forbrydelser, Rusland begår i Ukraine, det er at fjerne børn fra deres forældre og berøve dem om deres kontakt med hinanden for evigt. Og hvordan adskiller EU sig fra Ruslands krigsforbrydelser i den henseende? Robert Schuman, som oprettede EU, understregede, at intet land kunne få lov til at dominere over et andet land. Så hvordan kan det være, at skandinaver de misbruger retssituationen og tror, at de er bedre forældre end polakkerne? Hvorfor er det, de sender europæiske arrestordre, når deres egne samfund er ødelagt af familiespørgsmål, abortspørgsmål og sygelige børnesager? Det er ikke muligt, det bør ikke være tilladt, så derfor vil jeg henstille til Europaparlamentet at give en garanti for, at alle børn skal have kontakt til deres forældre i EU med deres naturlige forældre. Og nu skal vi have befriet Marta og Agnieszkas børn. Peter, Tak. For det første, Peter, må jeg spørge dig noget? Rodzicami. Dochodzi do patologii, na to nie ma zgody. Dlatego apeluję do państwa w Parlamencie Europejskim, żeby zagwarantować zgodnie z prawem kontakt dzieci z rodzicami w Unii Europejskiej, z rodzicami biologicznymi. Det er min erfaring her. Pomóżmy rodzicom, pomóżmy Marcie i Kommer andragerne ikke Agnieszce. fra Polen? Jamen, så har vi brug for begge parter. Men tak for forslaget fra formanden. Altså, Ty prosiłeś o pismo do ambasadora. den polske ambassadør i Danmark skal vi skrive til. Det er det, jeg forestiller mig, at han tager sig af sagen og hjælper her. Vi hører jo her den ene part, men jeg ved, at man i Danmark, To byłoby na pewno bardzo pomocne dla mnie. når man gennemfører disse regler, at det fører til mange skader. Altså, jeg mente ikke den danske ambassade i Polen, jeg mente omvendt, at den polske ambassade i Danmark. Og der mener vi, at vi skal opfordre ambassadøren til at arbejde i sine borgers interesse, altså den polske ambassadør i Danmark. się tą sprawą zajął z jednej strony, ale oczywiście ja wiem, że w Danii implementacja tych przepisów prowadzi do wielu szkód ubocznych, by to tak dyplomatycznie wyrazić. No nie wiem, czy jest sens zapraszać tutaj duńskiego ambasadora w Polsce, raczej polskiego w Danii, bo on tą sprawą się zajął. Dlatego tu miałem na myśli o polskim ambasadorze w Danii. For det første, det vil vi gerne have nemlig. Nu har vi lyttet til andragerne og de forskellige, der har talt til punktet. Vi vil herefter sende en skrivelse for at bære mere information, og det er til den polske ambassadør i Danmark. Og samtidig vil vi bede den danske ambassadør her i EU om det samme. Så, okay. Ta petycja pozostanie otwartą, ponieważ nie mamy odpowiedzi na piśmie ze strony Komisji Europejskiej, a tego życzymy sobie. I powtórzę, po wysłuchaniu petycjonariusza wydaje się, że wyślemy pismo, poprosimy o dodatkowe informacje ambasadora Polski w Danii i równocześnie poprosimy ambasadora duńskiego w Unii Europejskiej też o wyjaśnienia. Dziękuję.